På en anden måde, hun var godt nok ikke en kvinde, hun var en pige, og hun gik på Skottegårdsskolen på Amager i 1962, og hun hed Lone Nielsen. Det er en sang, vi har prøvet at sende til Melodi Grand Prix. De vil ikke have den, men det skal nok komme. Det var ikke det. Den hedder Lone, og den handler om den første kærlighed i 4. klasse. Hun var ikke god at sidde ved siden af eller bagved, fordi man kunne overhovedet ikke koncentrere sig om noget som helst andet. Og det værste var, at jeg fik aldrig sagt det til hende. Først da det var for sent, så kom jeg i tanke om, at det havde måske været smartere at have fremskyndet det lidt. Så hvis I har noget, I skal sige til hinanden, så er det nu. Måske er det for sent i morgen. Good.